Ja. Hej og velkommen til vores oplæg. Vi er Liv, Emma og Marie og Laura, og vi vil gerne præsentere vores projekt, der undersøger, hvordan manusfæren bliver problematiseret i dansk policy, og hvordan den bliver konstrueret som et socialt problem. Manusfæren er en betegnelse for de digitale rum, eller en slags online-kultur af mænd med misogyne holdninger, og det indbefatter blandt andet incels, men's rights activists, men going their own way og pick-up artists. Ja, lidt om, hvad vi har undersøgt. Vores projekt problemformulering, det har lyttet, hvordan bliver manusfæren problematiseret i dansk policy. Og ved at stille det her spørgsmål, så har vi jo været interesseret i at undersøge, hvordan policyer de konstruerer problemer, eller hvordan de fremstiller måske en hel befolkningsgruppe, eller i hvert fald individer, som problemer for samfundet. Man kan også vente om at sige, at det vi ikke forsøger at undersøge med det her spørgsmål, det er, om manusfæren den egentlig er en trussel, eller hvor stort et omfang manusfæren er, hvor stor en trussel den udgør. Vi er heller ikke interesseret i at undersøge, om der er grund til reelt bekymring. Og desuden er vi heller ikke interesseret i at undersøge de rapporter, vi har valgt, som vi ser her på skærmen, om de er gode eller dårlige rapporter. Så summa summarum, vi er bare interesseret i problemkonstruktioner. Ja. I løbet af vores dataindsamling, der fandt vi ud af, at der ikke eksisterer policies der kriminaliserer antifeministiske holdninger. Der er ikke nogen lovforslag eller udspil om manusfæren. Så derfor så har vi skulle kigge på andre dokumenter end policy. Derfor har vi taget fat i de fire, I ser her. Den første rapport er fra 2021, og det er et konferencesammendrag af Nordisk Ministerråd. Den har et nordisk perspektiv, og det er en konference, der foregik over 2 dage, og den handler om online gender-based violence. Den anden rapport, vi har valgt, den er fra 2020, og den hedder Desk Research, og den er publiceret af Center for Dokumentation og Indsats mod Ekstremisme. Og den omhandler ligesom alt mulig relevant forskning på manusfæren, så en masse forebyggelsesinitiativer og bekæmpelsesstrategier. Den tredje rapport, den er også fra 2020, og det er Nordic Safe Cities, The Nordic Capital Code. Den præsenterer ligesom nogle aktuelle forebyggelsesstrategier i de nordiske hovedsteder. Og den fjerde og sidste rapport er også fra 2020, det er The Angry Internet af Center for Digital Pædagogik, og de har undersøgt omfanget af manusfæren igen i et nordisk perspektiv. Ja, vi valgte at undersøge, hvordan manusfæren bliver problematiseret i dansk policy af flere årsager. Vi fandt det interessant, at PST's terrortrusselsvurderinger har haft indsats nævnt siden 2021, altså at en gruppe, som er funderet i kvindehad eller misogyne holdninger, nu ses som en form for terrortrussel. Derudover så har manusfæren også fyldt en del i mediebilledet, blandt andet på grund af internetfænomenet Andrew Tate, som gik viralt på de sociale medier grundet hans misogyne holdninger. Det har vakt bekymring, om han har indflydelse på danske unge. Også for et par måneder siden, så udkom der også en række artikler om den danske troll rage TikTok-bruger Kisuan for hans nedværdigende kvindesyn. Og så har der bare været en del negativ fokus på manusfæren i mediebilledet og dennes negative effekt på samfundet. Så i stedet for at følge flokken og undersøge manusfærens negative effekter, så fandt vi det interessant at tage en kritisk vinkel på selve fremstillingen af manusfæren og undersøge, hvordan manusfæren bliver problematiseret og hvilke implikationer det kan have. Og så er næste spørgsmål, så hvordan har vi så undersøgt det? Og
Og der har vi taget udgangspunkt i WPR, eller What's the Purpose to Be, som er lavet af Carl Backe, der er et billede af der. Backe er meget inspireret af det. Og det betyder som sagt, at når vi laver den her policy-analyse, så er vi ikke udgangspunkt i, om policyen er effektiv eller god eller dårlig, men mere, hvad er det for nogle benkonstruktioner, det vi sådan producerer. Og for at kunne svare på det, har Backe oplistet 6 spørgsmål, og første spørgsmål går ud på at identificere problemrepræsentationer. Og WPR ser ikke problemrepræsentationer, eller den nemmeste måde at finde problemrepræsentationer er ved at kigge på de løsningsforslag, som policierne kommer med, eller rapporterne kommer med. Og med WPR mener man ikke, at løsningsforslagene skal tages for gode varer, eller ses som en sande virkelighed, eller naturlige, men nærmere repræsentationer for en bestemt problemforståelse. Og så går spørgsmål 2 så ud på at undersøge de underliggende antagelser, som ligger til grund for de her problemrepræsentationer, og forstå de konceptuelle logikker i de her konstruktioner. Det tredje spørgsmål er igen meget inspireret af brugs energibegreb, hvor man historisk vil kigge på, hvordan nogle forståelser er mere definerende end andre. Men fjerde spørgsmål går ud på, hvad er det, der ikke bliver gjort eksplicit i de her rapporter? Hvad er det, der bliver gjort tavst og ikke taget op? Og femte spørgsmål går ud på, hvilken effekt har de her policies så på enten befolkningen eller diskussion. Og det sjette spørgsmål er så, hvordan bliver policierne fremstillet, underbygget, og mest særligt at blive værre, så nok også, hvordan de bliver kritiseret. Yes, og så ud fra Backes metode og ud fra det løsningsforslag, vi har fundet i rapporterne, er vi så kommet frem til sådan 3 overordnede problemrepræsentationer. Hvor det ene er et dannelsesproblem, hvor vi ser i rapporterne foreslår kønssocialisering i daginstitutioner og uddannelsesinstitutioner, hvor at børn og unge skal kønssocialiseres neutralt, uden kønsnormer. Derudover ser vi også, at kritisk tænkning er enormt vigtigt, og bliver foreslået i uddannelsesinstitutionerne. Børn og unge skal uddannes i kritisk tænkning, så de kan modstå ekstremistiske budskaber og kan blive bedre til at deltage i demokratisk debat. Og den nummer 2, det er så mindst afslagsting og regulering. Her ser vi, at rapporten foreslår, at mænd skal tage ansvar, så det ikke kun er i sfæren, men også mænd generelt skal blive bedre til at tage ansvar over for had. Og sådan på den måde ligesom regulere sig selv, men også hinanden online. Og det tredje, det er juridiske og teknologiske problematiseringer. Her finder vi, at rapporterne siger, at tech-giganterne skal tage mere ansvar for, hvad det bliver delt i deres platform, og ikke kun lægge ansvaret over på brugerne. Og derudover i forbindelse med det mangler der også flere juridiske konsekvenser for, hvad der ligesom bliver delt og sagt online. Men det der er med, at det er forslag og ikke decideret tiltag, det er, at man ligesom ser ind i en kriminaliseringsproces i de her antifeministiske holdninger. Og i hvorvidt, at man skal sådan kriminalisere det her antifeminisme som afledende adfærd. Rapporterne, de mener jo, at manusfæren er bekymrende, fordi de ligesom skriver det meget som sådan en trussel mod demokratiet. Men på samme tid har vi i projektet også kigget meget ind i det der med, hvordan den her problematisering og den her måde, man snakker om manusfæren på, hvordan det ligesom også kan skubbe og stemple til de her mænd her. Fordi den her, de her platforme eller fora ligesom er et sted og et fællesskab for de her mænd, og som i forvejen føler sig undertrykte og skubbet ud af den politiske agenda. Så i og med, at man måske snakker om dem som et problem og snakker og fokuserer meget på dem som et problem, kan muligvis stemple dem endnu mere og skubbe dem ud i en større radikaliseringsproces. Så ja, det har været det der med det der med, at man ser det som en igangværende problematiseringsproces også.